I dag skal vi ødelægge en Rubik's Cube for 1000 kroner. Okay, vi starter nu. Så vi skal smadre den her Rubik's Cube. Hvordan tror jeg, vi skal gøre det? Okay, vi starter med selvfølgelig det normale. Ja, der skete ikke så meget. Det Det er de smarte måder. Nu skal vi ligesom bare... Nu finder vi kraftfame ikke mere. Nu skal vi bare have dræbt den Rubik's Cube. Det er lidt for barnligt. Ordentlig cringe. Hvem har taget den derovre? Det er en kæmpe vægt. Ja. Altså, han forestiller, at vi skal gøre det der. Nu gør vi det. Pas på, ikke rammer. Jeg tror, jeg får skældt ud af din mamma. 2, 1, go. Okay, seriøst venner. Det er her. Sammen med 4 kilo. Nej,